komme hjem fra hospitalet. Goddag! Goddag! Er det egentlig blevet velkommen? Ja, velkommen til Minefrans. Vi er velkommen til Minefrans, ja. Vi er vej til Terning lige om lidt. Terning? Skål! Der er de lortefluer. Det er en lorteflue, jeg kan forskel på dem. Vi ses i Herning. Lidt glat sted. Så er vi på vej til Herning. Herning? Herning, vi er snart i Herning. Jeg tror, vi er der med et kvarter. Man kvarter? Vi er lige ved at holde tissepause. Og vi er max klar til at se det cross. Du må godt tale højt. Mig og Michael. Vi. Og mig. Minefrans og Anton. Og mig. Vi har drukket Anton han har drukket 1, ikke også? 2. Og Jules han gemmer tyggegummi bag øret. Jules han gemmer tyggegummi bag øret. Vi har jo Markus. Vi har Markus heromme. Markus er der her. Ham med lortefluerne. Ja, Markus. Jeg har sgu ikke lort. Det er ikke nogen lorteflue. Okay, det er fandme det eneste rigtige. Slot. Det er min, eller det der. Slot bajer. Slot Man kan ikke se, når det er mørkt. Snot med ekstra snot på. Men jeg synes, vi skal ses igen. Ja, vi ses igen. Op i Herning. Op i boksen. Kig mig lige her. Kig mig lige her. Kig mig lige her. Vi ses i Herning. Ses i Herning. Ses i Herning. Stop. Så er vi i Herning. Og vi er bare klar til med ørepropper. Ja. Vi er klar til race med ørepropper. Med ørepropper. Vi er klar. Nu går vi fandme ind. Kom så, drenge. Gå ind. Vi er kommet til Herning. Hallo Emil, du skal have vores... De er skidegode. Det er skidegode, mand. De er skidegode, jeg kan ikke høre en skid. Er ikke noget skid? Det er noget Kina-lort. Vi må godt gå lidt rundt og kigge, ikke? Må vi godt gå rundt og kigge? Ja. Der er kun pyrten. Hej tøser. Hvad så? Hold da op, det var meget. Kom. Her har vi en Suzuki til 55.000. Vi er adgang til Ruttegården nu. Hvad koster de? Claus har sådan nogle. Claus har sådan nogle. Kan det ikke passe vores crossklub har nu? Jo. Rød crossklub. Claus han har nogen. Så gider vi ikke købe nogen, fordi vi kan få dem gratis. Kom. Vi skal sgu da have nogle råd. Vi ses. Ej, den er fed! Den er fed, mand! Ej, den er fed, mand! Vi skal fandme have høj gassen. Problemet er, gassen er en 4 tavler. Det er en 4 tavler. Nej, skal en anden 4 tavler, en 4,5. En 4,5. Jeg tror, vi går den modsatte vej. Det står på billetterne, hvor vi skal sidde. Det er Kasper Lynggaard. Det er Kasper Lynggaard. Det er Kasper Lynggaard. Det er Kasper. Ej, det er Nej. Det er Kasper. Nej, den lille vinkrosser. Ej. Nej. Må vi ikke vel? Må vi så godt starte den? Hold nu op, Anton. Vi står stadigvæk ved Kasper Lynggaards crossermaskine. Det der, det er alle crosskørende, de har sponsoreret deres trøjer, og de får option. Hvad koster de? 2500, 23. Det er jo fordi de er fandme stort. Det er alle pengene, de får. Hvad? Vi står ved Kasper Lynggaards crosser. Godt, hej. Er det den her? Nej, jeg skulle da have den, mand. Jeg tror, du lukker. Vi fik. Ej, der er en fucking træning. Emil, en fucking stor stjerne, der kunne... hvad siger vi til situationen? Det er kraftedeme synd. Hvor kæft, hvor er det synd. Jeg græder hele... Det er lige før, jeg har lyst til at købe alle deres klister marker. Det er kraftedeme lige før. 1000 kroner, Hvad skal I have for krosser? så mange penge har jeg heller ikke med. Så mange penge er jeg heller ikke med. Vi har et I må andet have det godt, ikke også? I er kraftedeme nogle gode mennesker, jeg gider at stå her. Hej. Så er vi klar til Herning. Der er de små krosser, de små 50. Kom, Er der en 60'er? Emil, nej. Det gør jeg heller ikke. ej, roligt nu. Det gør jeg heller ikke. Roligt nu. Hallo, vi er... Ørepropper. Michael, så er der vågen at tage og hente. Nej, jeg ved faktisk ikke, hvor det gik hen. Desværre. Hvad? 25.000. Jeg ved bare bremse. Nej, jeg tror, jeg bremser. Hey, jeg går lige hen og... Hvor skal vi sidde, Emil? 29, 175, kom. Ja, 173. Hello, it's other way. It's the other way. Det er 29. Ja, vi I går lige cannot find the way.
Jeg finder vej. Anton, du er med på videoen. Du er med på videoen. Det er godt. Vi er i gang med at finde vores plads, og vi fik at vide, at vi skulle denne vej. Så vi løber bare. Nej, det her det er ind til pitten. Vi løber ind i pitten. Kom. Vi må ikke gå herind, for vi har ikke den bog. Nå, vi må ikke gå ind. Jo. Og det må MCK godt. Vi skal have 15. Jeg er 17. Så skal I købe programmet derhen. Jamen, vores crossklub har købt nogen. Hvor ligger L6? MCK har købt nogle, men vi... Hvor ligger L6 hen? Det ved vi ikke. For fanden, vi blev bedt om at gå den her vej. Hallo? Hvor ligger L6? Bare ned ad vejen. Ned ad vejen. L6. Ned ad vejen, siger der står LD, og så L6, det er nok den vej. I skal med på YouTube! I skal med på YouTube! Vi skal med på YouTube. Vi ved ikke, hvor jeg er. Det ved vi heller ikke. Du er i boksen lige nu. Er jeg i boksen? Jeg er i boksen. Vi skal have taget. Hvad siger vi, Anton? Hvad siger du? Det er ensrettet. Det er det ensrettet. Ej, Michael, har GoPro. GoPro. Skal ikke gøre det. Nej. Skal ikke gøre det her. Jo. Skal jeg få filmet? Det skal filmes. Jeg er så sulten, Michael. Er du? Ja. Vi finder en pizza. Har du en? Vi skal have pizza. Pizza. Åh nej, han er lige væk fra os nu. Fuck. Kan du kalde på Hanna? Hanna Nielsen. Fuck, det er ikke smart, det her. Det er cool. Det er cool, vi skal have cool. Ja, men det er ikke så smart. Ja, men det er ikke så smart, vi er blevet væk fra det. Nej, det ved jeg godt. Vi vil hellere gå sammen os to. Ja, vi vil hellere gå sammen os to. Ja, os to. Det er ikke så godt, det her. Nej, nu finder vi ret igen. Hvad? Skal vi ikke bare gøre? Jamen. Han har mit billet. Fuck. Knip. Okay, nu er vi kommet herop, så kan vi se her banen. Den er her. Videofront video. Vi har jo drukket øl heroppe. Hvad siger Michael? Wait. Hey Michael, vil du med ned og tjekke nogle duller ud? Duller. Ja. Kom. Skal I med ned og tjekke nogle duller ud? Nej. Du har vel ikke lige en smøg at købe? Så giver mig 2 kroner. Det gør ondt, Det giver mig 2 kroner. Michael, er du med her? Hvad? Nej. Nej. Hej. Kan du sige hej til YouTube? Hej, YouTube. Jeg er virkelig trusten. Hvad laver vi? Vi har fået klapper. I larmer. Hvad sker der? Michael, vil du med ned i Ryttegård? Vi har ikke fået nogen billetter. Vi har så. Hvor? Nej, okay. Jeg går lige ned i Ryttegården. Nej. Jeg kommer tilbage. Nej, det tror jeg ikke. Nu er vi på vej ned. Men det er Ryttegård. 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 Hej Jonas. YouTube. Har du set Kasper Lyngårds maskine står herinde? Den står herinde. Vi går ind og røre ved den alt muligt. En ny update. Til Nikolaj 659. Speedway. KTM. Så snakker jeg. Det er sikkert også. Over 500 kubik. Kan du ikke se, at vi har set sådan en? Ja. Kan du huske det? Jo. Det var Rovsø. Der har jeg set en.
For eksempel, vi kan finde sådan et program til skraldespand. Og en lidt trist anledning, siden vi er nødt til at gøre det her. Ej, jeg får et kuldebys. Fuck. Ej, fuck. Og Nikolaj! Du er bare træt af det. Og Emil. Vi sidder her og venter på, at vi kan få nogle flere øl. Der lugter en tisa. Hallo? Hallo Michael. Jeg skal lige se, om den er god nok til, at man kan stå helt op i den. Det kan man ikke. Den kan vi ikke bruge. Vi kan ikke bruge den. Vi kan ikke bruge den. Prøv at se.